Stærk. Åh, oh, jeg tror sidst lige, han skød den. Main. Jeg mener, hun skal sige, at jeg lort til Rarity. Now's the time of redeem. Yes, look at that. Redeem, yes. Ja, han vendte sig nærmere forbi bolden. Now it's time for redeem. Hvad the fuck? Hvad så? Oh my fucking god. Prøv at se det der.